Projektet her, det startede ved, at jeg fik en henvendelse fra Naturstyrelsen, som bad om ikke jeg kunne hjælpe dem med at få lavet en lokal afsætning af deres lam. Vi har i forvejen et godt samarbejde omkring skovkvæg, som vi har fået lavet et godt koncept omkring. Så de vil gerne have hjælp til at få lavet noget af det samme på lammene. Det sagde jeg ja til, og købte 200 lam af Naturstyrelsen, og tænkte så lidt over, hvordan jeg skulle få det sat i gang. Samarbejdet, som jeg har omkring skovkvægene med Meny og René Poulsen, synes jeg fungerede rigtig godt, så jeg spurgte ham, om ikke han kunne hjælpe mig med afsætningssiden. Så det var egentlig sådan, det hele startede. Hos os betyder det rigtig meget, at vi har en levende nationalpark med et blomstrende erhvervsliv. Og så det er noget, vi rigtig gerne vil være med til at understøtte. Og nationalparkerne, de står for natur og kvalitet. Og det kan vi så bringe med ind i det her samarbejde. Det, jeg selv brænder rigtig meget for, det er, at vi kan gøre en forskel lokalt. I den her, der kan man være med til at styre processen egentlig helt fra ud fra marken af, og så ind til køddisken. De her lam, det er cirka 5 dage fra, at de bliver slagtet, til de er ude ved kunden og op ved os, og de er parteret. Det synes jeg bare er helt fantastisk. Vi kan holde tingene lokalt, både arbejdspladser og andre ting, og kan gøre en forskel. Men bare det der med, at man kan komme ud og gå her i Nationalparken og kigge tingene og se, at de her går og har det godt, det er en drøm for mig.